fuck er det her? Altså, der hvor jeg ser brevet, så går der bare 1000 tanker gennem mit hoved. Så tænker jeg bare, hvad fanden sker der? Hvad skal der ske? Hvad sker der? Helmer, nu sætter jeg ned. Vi har fucking meget at snakke om. Hvad er der, Nora? Om de sidste 8 uger, når vi har været partnere, har du bare behandlet mig som en eller anden russisk roulette. Altså, jeg er så presset i den her situation, og jeg kan ligesom godt fornemme, at jeg er blevet opdaget i den her tekniske og taktiske finesse ved at låne de her penge. Men Nora, du ved, jeg vil altid stille mig bag dig. Vi kan vinde det her spil sammen. Jamen, fatter du det ikke, Helmer? Vi har været sammen i 8 uger nu, og vi snakker aldrig alvorlige samtaler sammen. Alvorligt? Det var sgu da fucking alvorligt sidst til Pandoras. Nå, men hvis du ikke lærer at forstå det, Helmer, så er jeg så ikke sikker på, om jeg kan stille mig bag dig til parceremonien på torsdag. Men Nora, jeg føler mig bare helt vildt udsat. Jeg ved godt, du har en backup i Dr. Rank, og jeg er bange for, at du stiller dig bag ham. Men Nora, du vil altid være min lille sangfugl. Du er min rapperkrav. 2, 1. Jamen, Helmer, forstår du det slet ikke? Kvinder skal ligesom have deres egne rettigheder. Altså, jeg føler mig rigtig presset af hende. Det er lige siden fru Linde, hun kommer ind. Hold kæft, jeg føler mig presset af hende. Jeg føler mig til stedet udsat. God aften, og velkommen til Paradise et dukkehjem. Hvem ender med at vinde? Bliver det Helmer, eller bliver det Nora? Se med i aften kl. 20 i Paradise Hotel. Finalen. Nora, hvem vælger du? Jeg vælger mit eget liv. Nora, din so.